Velkommen til Fransborg Boldsklub. Jeg er Rune Greve, og i dag skal vi snakke lidt om en typisk sten. Det vi helst gerne vil undgå, når vi laver et indspil. Hvis man tænker på, at man skal skubbe sten fra færge, så kender I nok alle sammen en snær der, men en gang imellem kommer til at svinge, og så rammer den en lille smule tungt. Altså det, som på grund hedder en lundbog. Der er mange måder at løse det på, men en af de nemmeste, hvis vi skal tage det ud fra det, så er det at sige til sig selv, okay, jeg må ikke prøve at hjælpe bolden op at flyve, og det der for mange gange sker, når man gør det, det er, at man svinger tilbage. Når man så kommer ned igennem, vil man gerne hjælpe, og det der så sker, det er, at man rammer alt for meget på højre side af jorden. Det vil sige, at man kommer til at ramme jorden før, og så skøjter jernet op og rammer bolden, og det kan blive alt muligt underligt. Hvis vi skal undgå det, skal vi prøve så vidt muligt at holde vægten frem mod venstre side. Og så når vi svinger køllen, så tænker på, at når man har været tilbage, at vi ligesom følger med frem igennem med kroppen, i stedet for at skovle med baglæns. Så vi får en lidt mere fremadrettet bevægelse. Det vil sige, at jeg svinger tilbage og drejer mig hen igennem, så jeg først rammer jorden, efter jeg har taget bolden. Det er en god måde at undgå at lave lundborg på, eller tage den tykt. Tak!